og i aften tager jeg til European Games i Baku. Hej, jeg hedder Merete, og jeg skal til junior-EM i Baku. Så er vi kommet op af vandet, og så sidder vi her sammen med Merete og Helena, som jo i aften tager afsted til European Games i Aserbajdsjan. Og det første, jeg egentlig godt kunne tænke mig bare lige at vide, det var, glæder I jer egentlig? Ja. Helt vildt. Jeg tror, det bliver en kæmpe oplevelse. Ja. Inden man sådan bliver udtaget til sådan noget European Games, så træner man selvfølgelig en hel masse. Så kan I ikke sådan lige fortælle lidt om, hvor meget I egentlig træner? Jeg skal starte med dig, Merete. Altså, jeg træner 10 gange i vandet, og så har jeg 3 gange styrketræning. Og jeg træner 9 gange i vandet og 3 styrkepas. Så hvor mange kilometer svømmer I cirka på en uge? Det tæller vi ikke rigtigt. Det tæller I. Det er meget forskelligt. Nu kunne jeg se, at i dag, der sagde jeres træner, der havde I ikke svømmet ret meget, der havde I kun svømmet 4 kilometer. Ja, det er ikke meget så? Normalt vil være 5,5-6. Ja. Ja. Så de sidste uger her op til EM, hvordan har de egentlig været så i forhold til træning? Altså, vi begyndte at nedtrappe fra en uge siden, men ellers har det været rimelig hårdt inden da. Men det er jo sådan, det skal være. Ja, det får så I helt klar til at toppe i Baku. Ja. Ja. Så kunne jeg godt tænke mig, at I hver især lige fortalte lidt om hinanden. Så Helena, hvis du vil starte. Hvad tror du, der har gjort, at Merete hun skal med til junior-EM? Altså, det har helt klart været hendes enorme træningsindsats og hendes vilje og styrke i træning, som jeg beundrer meget og synes er rimelig skarpt af hende. Ja. Merete, hvad tror du har gjort, at Helena hun skal med? Jeg tror også, at det er fordi, at hun har trænet rigtig godt. Og så tror jeg, at det er fordi, at hun har udviklet sig meget de sidste år. Ja. Altså både teknisk og sådan i højden. Ja. Jamen, det var egentlig bare det. Så jeg synes også bare, at I er super seje. Så held og lykke. Tak. Tak. Held og lykke, Baku!